Pause. Second, da. Jeg tjekker kettle fra. To hjørnet. Der er bare lidt. Ja. Godt nok. Lad os bare tage en spredt orden.
stort set næsten. Den vej, ikke? Den her vej indad. Og så prøver jeg lige at lade være at have noget mest tyndt ud af mod husene, ikke? Og lade være med at være alt for frit. Og så lad os få bold action og dem sniper, der nu er. Ud i terrænet. Så når vi andre vi koncentrerer os om inden vi lukker. Her, hen. Go, go, go. Og så ind. Yes, hen. Hold da. Er du klar? Okay. Høj, ja. Sikring opad. Har du sikring opad, så rykker vi ned. Ja, nej, fint. To mand sikring her. To mand sikring her. Bare ned. Lad mig gå. Vi skal lige holde indsigt her. Ja. Vi spilder tid. Poul, træk ud. Bjarke, du trækker med ud. Skal vi lade dem gå, så trækker vi videre ud. Har du lavet sådan nogle informationer? Ingenting. Noget på dig, du ikke må have. Noget som vi skal have. Okay. Vil du tømme dine lommer? Bare alle dine lommer. Og tømme alle dine lommer. Også lovlommer. Drenge, alle sammen, jeg vil gerne have, at I har noget sikring ud af her. Få lagt en ring herude. Helt op til husene. Fortsætter igennem her. Kom lige ned i den her, fordi de kan spotte os herude. Vi skal ikke blive spottet herinde. Så ned i grøften. Er vi alle med? Ja, fint. Ja, vi skal bare ikke blive spottet. Vi tager lige en samling her. Hvad for noget? Vi giver meldinger udefra her i forhold til, hvordan aktiviteten er her. Hvis vi ser, at det bliver øget aktivitet, blå begynder at trække op i et stykke, så går vi på. Ja. Men nu er vi ting, så vi skal ikke blive opdaget helst ind i hvert fald. Det er to mand op, og så finder vi et godt sted. Prøv lige at komme lidt længere henad, og så kommer vi ud til for. Og hvis det går helt i det, så tager vi bare lort. Okay? Ja, jeg tager bare lidt. Ja, jeg tror, den her vil okay. Hvor er Bjarke henne? Hvor finder jeg? Ikke mere træt på lidt. Bare klar til at skyde. De rykker. Åben ild. For
læg venstre, væk, læg venstre, venstre! Ja. Ja. Bjarke, tilbage. Kom så, tilbage. Gå. Vi kan trække jer tilbage. Træk tilbage. Den her vej. Kom. Lad være med at tage åben mark. Skifter. Ja. Stik op her. En mand herovre. Bjarke her. Okay. Ja. Jeg kan være dig til at komme herude på hjørnet. Ja, det er godt, det er godt. Jeg er klar til at støtte. Kom nu, drengen. Kom nu. De kommer nu. De kommer nu. Vi skal ind herovre. Ja, det ved jeg ikke, men vi er bare over. Kom nu. Okay, har vi en medic her? Ja. Spor under hjørne. Prøv at se! En med ham. En her på hjørnet. Hvor er det? Jeg ved det ikke. Her. Jeg er bag dig, Rune. Træk frem det sidste. Hvad var det? Har du ikke noget? Thank you.